Så er vi videre til næste. Den låner lige langsomt. Jeg har altså næsten ventet et halvt minut. Men jeg vil godt lige optage, fordi der nogle gange kan der være sådan en intro. Den går direkte ind til sådan en introduktion, intro, grafisk intro. Er der nogle gange? Det er der nok ikke på det, men den hedder Dragon Slay. Nej, Dragon Story. Og yes. Kan jeg jo lige slette, jeg skal lige vente til at slette på min liste. Til den er loaded, kunne være en crash, så jeg skal starte videoen forfra. Dragon Story. Og det er 1000. Det passer med 10, det er 100 space vi spiller på. Okay, det her det er kun en introduktion. Dragon Story. Det var hovedet ved vinduet, der er 1000 i saldo, det er ikke rigtig penge, det er Lighters penge. Men man kan ikke spille på den her uden man er logget ind. Hvis man bare går ind på deres, det er 8.8 Casino jeg spiller på, og hvis man går ind på deres webside, så står der ikke er demo på, men det er der ikke, fordi når man ikke er logget. Men når man er logget ind, så kan man godt, det fandt jeg ud af. Så jeg har lavet, jeg har sådan en liste her. Jeg har sådan en liste her med spilleautomater. Jeg er nået til bagsiden her. Den hedder Dragon's Story. Yes. Og vi skal have noget, noget information. Der er noget wilds. Og så er der noget skatter. Jeg ved ikke om det udløser. Så er der den der højst. Ja, skatterne er de højeste. Så og wilds. Så er der superindsats. Superindsats er et ekstra vedmål, som kan justeres. Okay. Superindsats 2, 50 mønter, små drager på julen eller andet. Så er der gratis spil. Et 10 gratis spil tildeles, når forekommer 3 eller 4 juvel. Under, der er nogle juvel, halløj. Det ved jeg ikke, det finder du ud af. 25. Yes, autospil. Det gør det nogle gange, det der. Vi spiller bare rundt. Hvad jeg synes om den, ja, den er i hvert fald 6 forløbende. Den er over middel. Hvor, altså fra 0 til 10, hvor 5 er middel, ja, den er 6 inden forløbende. Eller det er allerede trækket op. Jeg var givet 6,5 allerede nu. Det er sådan en lidt mere over middel. Der er lavet noget ved det. Gevinsten er meget tydelig. Det er altså lidt ældre. Lidt bedre ældre. Lidt ordentligt. Jeg ved godt, lyden er lidt høj, men det er også meningen. Så kan man køre meget larm. Jeg er ude på min liste nu her. Den er så søndag eftermiddag kl. 3 den 8. september. Og det er så over en uge jeg har lavet det her. Yes, det er godt larmer. Kun en del. Det er rimeligt. Der er så næsten 500 så. Men nogen vil blive to del. Det er hvis jeg rammer bonusspil lige på 18-19 minutter. Jeg kan nå at gøre det.
og bonusen så går... Yes. Man kan ikke holde knappen nede på den her. Jo, der indsatsen er der. Det er 2 minutter.
altså 10-12 spændende minutter. Yes, der er det der Superbet, skal prøve. Jeg ved ikke, hvad det er. Okay, nå, der er det der. Der er 20. Det ved jeg ikke, om man kan putte auto på med Superbet. Kan man. Det kan man godt. Indsats 20. Det man får de der drager der. Eller hvad? Jeg har prøvet den lille anden, får jeg noget her. Yes, og der er det der Superbet. Ja, det er 10, 14, så 20. Man kan sætte noget Superbet på. Thank you.
paller har jeg nok haft. Fået det ekstra. Skal vi have det igen? Det vil jeg da give en 6,5. Den har sådan specielt på sin egen måde. Den skal nok være mega kendt, den her. Blå flamme har vi stik her. Sådan har alle farverne her. De der super bad. Jeg tror jeg fik prøvet det hele. Bonuspillen. Nej, den er meget fin. 6,5 er en bil opad. Jeg har set den der.